i Open Water Diver kurset er et internationalt anerkendt dykkercertifikat til 18 meter. Her hos os der laver vi små hold, det vil sige maks 4 elever per instruktør. Det betyder for dig, at der er højere sikkerhed og det er mere fleksible kurser. Du tilrettelægger faktisk selv kurset sammen med din instruktør. Kurset kan tages over to weekender eller en weekend og nogle hverdagsaftener. Det forløber på den måde, at man har noget selvstudie, og øh, så mødes man hernede med instruktøren til noget teori her i dykkercenteret. Og derefter så går turen i svømmehallen. I svømmehallen der lærer du at trække vejret under vandet øh, for første gang. Og så lærer du alle de forskellige teknikker. Derefter så går turen ud i Lillebæl, hvor man skal ud og lave fire åbenvandsdyk. Hernede hos os, der kører vi en fleksibel kursusplan. Det betyder, at vi hele tiden starter nye hold op. Så kig ned forbi dive shoppen og få din crewpack allerede i dag. Og så garanterer vi... Masser af eventyr under overfladen.